Damsgaard endelig tilbage. Han har været skadet i et halvt år, ikke? 100 procent. Han har været skadet i 170 dage, ikke? Han havde betændelse i knæet eller noget. 170 dage, det er altså et halvt år, ikke? Altså det er det jo, ikke? Det er et halvt år, så det er fuldstændig vanvittigt. Han er tilbage i Damsgaard, og ja, han er tilbage i Sampdoria, ja. Han er tilbage til, han er tilbage i klubben, han har været i Danmark længe, står der, ikke? Altså, så der står her, nu skal han i gang med at finde ud af, hvornår han skal spille igen, ikke? Han slår i den forbindelse også fast, at det ikke til at sige nu, hvornår han kan komme til at spille igen. Så det lyder ikke som en mand, som rammer. Det lyder ikke som en mand, der rammer VM, jo. Det gør det ikke rigtigt, vel? Nu har han været ude i et halvt år, og de ved ikke engang, hvornår han kommer i gang med at spille. Det er ikke noget med, de ved, okay, han er klar igen om 2 måneder. Det lyder ikke som en mand, der er klar til at komme tilbage til VM. Og det er ikke så vigtigt for Danmark, selvfølgelig. Altså, hvis vi kan huske i sommer, hvad var det, der skete i sommer? Eriksen for hjertestop på banen. Ikke? Bob. Damsgaard, jeg er rimelig sikker på, at Damsgaard også kom ind og spille mod Belgien, men så skete der det jo, at Damsgaard scorede det første mål mod Rusland, fremragende spark uden for feltet, og den russiske målmand stod helt paralyseret, bum, scorede han, og han lavede alle mulige vilde driblinger og så videre, og han kom ligesom mod ingenting. Jeg havde aldrig hørt om Damsgaard før, så kom han ud ingenting og spillede gigant, spillede rigtig, rigtig godt, og det hele kombinerede jo med, at han scorede. Skruede frispark. Vi kom jo foran mod England på grund af Damsgaard til frispark, ikke? Så ligesom, der savnede vi ikke Eriksen. Det var Damsgaard, der kom ind, og de andre spillere var begyndt at tage ansvar, og alt var lækkert. Men hvis vi får en Eriksen tilbage i gudeform, så har vi ikke brug for Damsgaard så meget. Man må indrømme, at selv Eriksen har været god for danske land, så må vi også indrømme, at han ligesom, der har været meget pres på Eriksen, og han har været lidt fastlåst i rollen, ikke? Altså med, at ligesom, han skulle bære hele holdet. Det virker nu som om, de to kampe, hvor han kommer tilbage, at jamen, han spiller mere frit, og han ligesom er, at den her episode ligesom har hjulpet ham til, at han ligesom er måske blevet endnu bedre i Eriksen. Det ved vi ikke endnu. Det kan godt være, at vi har jublet i de 8-hatten. Vi har klaphatten, hvor bare sidder og klapper, kage, ikke? Det kan godt være, men ja, det kan godt blive stort, og hvis vi har en Eriksen tilbage, i gigaform, hvis han skifter klub i Eriksen også, hvis han skifter til noget andet i en Brentford, jamen så kan det blive rigtig, rigtig, rigtig stort, ikke? Men i hvert fald Damsgaard tilbage, i hvert fald på træningsbanen, så må vi se, om han kan spille igen. Som sagt, det er jo ikke, altså hvis Eriksen ikke kan komme tilbage, så havde det været rigtig grimt, at Danmark skulle undvære Damsgaard, ikke? Så nu har vi set, hvordan det går med Damsgaard, men i hvert fald, han er i hvert fald tilbage, ikke? Så vi behøver ikke snakke så meget mere om det. Det kan også godt være, at han skal måske væk fra Sampdoria i Italien, der det er så svært at slå igennem i Italien. Man skal virkelig være god, ikke? Andreas Skov Olsen er også skiftet lige væk fra Italien. Hvad spiller det? Var det i Bologna, nu spiller han i Belgien, ikke? Så det kan også godt være, at Damsgaard måske skal ned i et niveau. For det er virkelig svært i Italien, ikke? Så lægger Damsgaard tilbage i hvert fald. Og så er endnu vigtigere, i hvert fald for mig, ikke? Vi ser her, ikke? Vi snakker om det den anden dag her, ikke? Fodboldlandshold skifter kanal. Det har været på i kanal 500 år, jo. Ikke? Og som sådan en som mig, som aldrig ser tv. Jeg ser ikke tv. I gamle dage, der så jeg meget tv, men nu kan man se en YouTube-video, man kan se noget Twitch, du ved, man kan andre ting. Og det er ligesom, det er meget mere lækkert, end at sidde til tv, ikke? TV har været lækkert back in the day. Men jeg ved ikke, hvor mange der ser tv. Det er måske en mere ældre generation, som sidder og ser tv-avisen, og vidt med dans, og store bagedyster, hvad fanden de ellers sidder og ser, ikke? Men det gør jeg i hvert fald ikke mere. Og det er i hvert fald lækkert for mig, at jeg ikke skal købe Kanal 5. Jeg nægter at købe Kanal 5, for jeg skal se en landskamp. Du ved, 4-5 gange om året, eller mange gange spil. De spiller ikke så tit, jo vel, det gider ikke. Så det er i hvert fald lækkert det her, prøv at se ham. Og de næsten alle TV-pakker, jeg har i hvert fald TV2, ikke? Næsten alle TV-pakker har i hvert fald TV2. Og prøv lige at se det her, prøv lige at kigge her. TV2 har sikret sig rettighederne frem til 2028 for de kommende 6 år. Det er altså lækkert. Det er giga lækkert, ikke? Så når Nations League begynder den 3. juni, udkom mod Frankrig, det, så kan vi se det. Så er det ikke noget med, kan I 5 eller... Du ved ikke, fordi hvis du skal se alle, hvis du skal have mulighed for at se La Liga,
og du skal se serie A, og du skal have mulighed for at se forskellige ting, så skal du altså have et par forskellige kanaler, og det er lidt noget lort, at man skal have de kanaler, hvis man aldrig ser dem. Hvis man kun bruger det til sport, men egentlig, du ser ikke andre, man ser ikke andre programmer, vel? Så det her, det er, jeg synes i hvert fald, det er lækkert, og det er også lækkert, fordi der er så mange, som ikke har kanal 5. Der er så mange, der ikke har kanal 5, og når der kommer en landskamp, fodboldlandsholdet, som er den største sport i Danmark. Det er den start. Det er den sport med klart min interesse. Jeg ved godt, der er mange, der godt kan lide håndbold og så videre. Men fodbold er alligevel et niveau over, ikke? Derfor er det også lækkert, at der er andre. At nu kan næsten alle se den. Klart, at hvis alle skal kunne se den, så skal det være på DR. Ikke? For DR, det har man. Der betaler man jo licens, jo åbenbart, ikke? Det er ikke alle, der har TV2. Alle har DR1, men de fleste har også TV2, så det er lækkert, at nu er der i hvert fald flere, der kan komme til at se kampen, ikke? Og så er de så betalt kassen for, at jeg ved ikke, hvor meget der står, vel, samlet aftale, ikke? Hold da op, ja, det er dyrt, 157 millioner om året, så det er næsten en milliard, så okay, det er forholdsvis meget, men det er i hvert fald virkelig lækkert, at man nu kan se landsholdet, at alle kan se. Og næsten alle har TV2, ikke? Så det synes jeg virkelig er lækkert, ikke? Der er virkelig mange, som ikke har, Kanal 5. Så jeg synes, det er stort, ikke? Så det er en stor dag i dag, ikke? Damsgaard tilbage. Det er ikke så vigtigt igen. Han er tilbage, det er selvfølgelig altid lækkert. Men ved jo ikke, om han bliver en gud i fremtiden, jo. Han skal nok skifte klub. Altså, Italien, det er fandme svært at ramme toppen der, ikke? Det er fandme svært, ikke? Men nu er jeg i hvert fald tilbage, og efter et halvt år på hospitalet og pisser lort og genoptræning, ikke? Så det tænkte jeg var lige relevant lige at nævne. Og så er der 2 dage tilbage til Vi Kender Danmarks Gruppe. Og det er jo, altså, det sker en gang hver 4 år, at Vi Kender Danmarks Gruppe til VM. Så det er en kæmpe dag. Vi skal se på Danmarks Gruppe, og vi skal, altså, der er noget, vi skal undgå for eksempel et hold som Uruguay for eksempel. Det er jo ikke et hold, vi har lyst til at trække. Vi har ikke lyst til at trække for eksempel Frankrig, Uruguay eller England, Uruguay eller andet, der ved. De har Suarez, Uruguay for eksempel, ikke? Så har de Valverde fra Real Madrid, ikke? Så har de Arujo, eller jeg ved ikke, hvad hedder. Jeg kan ikke gå til ham fra Barca. Så har de Godin, og de har nu Cavani, blev Cavani skadet, ikke? Men de har alligevel et par farlige spillere, det ved, ikke? Så vi skal altså have en ordentlig lovtrækning. Vi skal have en god lovtrækning, fordi at det værste, der kan ske, det er jo, ikke? Det værste, der sker, det er, VM kommer den 21. november, vi glæder os så meget til det, og så ryger Danmark ud af gruppen. Fuck. Lad os lige snakke om det sidste VM. I 2010, der er Danmark i gruppe med Holland, Kamerun, Japan. Danmark ryger ud af gruppen, 2010. 2014 var Danmark ikke med til VM, ikke? Der var Danmark ikke med i 2014, ikke? Det var i Brasilien, Danmark var ikke med. Og så i 2018, der var Danmark ud 8. finalen på straffespark til Kroatien. Så altså, det er jo ikke fordi, at vi har gikket via VM-succesen de sidste 12 år, vel? Ud af gruppen, og det er forfærdeligt at ryge ud af gruppen. Det føles så dårligt, ikke? Fordi når man går videre fra gruppen, så kan man drømme stort, ikke? Så ud af gruppen, ikke med, og så 8. finalen. Så det er jo, er det godkendt de sidste 3 VM? Det er jo ikke lækkert, jo. Derfor så er det sindssygt vigtigt, at derfor går videre fra gruppen, og så måske, det bliver svært at få en førsteplads i gruppen, fordi man trækker ind i de store gutter, ikke? Man trækker jo Holland, Frankrig, Portugal, Brasilien, Belgien, England, eller Katar, ikke? Nu trækker man nok ikke Katar, man får nok en af de andre gutter, ikke? Og det er ikke sikkert, man kan nok ikke slutte foran en af de helt store, vel? Og så skal man jo møde i 8. finalen, så skal man møde en af de andre i der. Men alt kan ske jo. Alt kan ske under VM jo. For eksempel i 2014, jamen, der var, altså, jeg kan lige vise det. Det er min gruppe, vil jeg lige vise, ikke? Jeg tror, jeg har vist den før, men jeg skal lige vise den. Okay, jeg bliver nødt til lige at vise den, okay, inden vi står over videoen, for det var fuldstændig vanvittigt, ikke? Prøv at se det her, ikke? Kig. Jeg skal bare vise en gruppe. Jeg skal vise den med Costa Rica. Den anden skal vise den gruppe. Vi behøver ikke kigge på det.
Vi skal bare se en gruppe. Ja, vi kan lige kigge på den her for eksempel. Prøv at se her. Spanien. Spanien, den her gruppe her. Spanien ryger ud af gruppen. Chile går videre. Spanien, de havde altså lige vundet de tre sidste slutrunder. EM 2008, VM 2010 og EM 2012 og ryger ud af gruppen. Chile slår dem ud. Ikke? Men det var ikke det, vi skulle se. Prøv at se den her gruppe her. Prøv at kigge på den her gruppe her. Det er fuldstændig vanvittigt. Det var så sindssygt der. Prøv at se den her gruppe her. Costa Rica, Uruguay, Italien, England. Og der tænker alle jo, Italien, England går videre. Costa Rica på førstepladsen. Uruguay på andenpladsen. Italien og England ude, ikke? Og så prøv at se Costa Rica her længere nede. Costa Rica vinder over Grækenland på straffespark, og så taber de så til Holland på straffespark. De er altså i en straffesparkkonkurrence for at ryge i semifinalen. Costa Rica, de er ikke kvalet i år, vel? Det er jo helt vildt, jo. Ikke? Så derfor, VM, det er så lækkert. Og hvis man kommer videre for gruppen, så kan alt ske, okay? Om to dage. To dage, baby. Så er vi der. Det bliver så lækkert at se gruppen. Du fatter det ikke, og vi kommer til at snakke om det så meget. Det er lækkert, ikke? Udover det, jamen, så er der tre dage til Premier League er tilbage. Jeg kører Viaplay igen om et par dage, og så ser jeg kampene også, og så kan vi gå lidt mere i dybden med, hvordan United spiller, og vi skal se Arsenal og Crystal Palace, det er fremme, og der er shit med alt lige og lækkert, ikke? Husk at like videoen, fordi det er selvfølgelig lækkert, ikke? Som man er sød i, ikke? Hey, VM, det er for sindssygt, ikke?